Her der kommer der et par tips til, når du skal strikke striber og rib samtidig. Det første her, det er, når du sætter en ny farve til, så strikkehæfter jeg den gamle. Og det gør jeg bare ved at strikke over og under den gamle tråd. Og nu lægger du måske mærke til, at jeg strikker helt almindeligt ret, i stedet for at strikke rib. Det andet tip, det er nemlig, at her på første omgang, når man skifter ind til en ny farve, så strikker man en omgang ret i den nye farve. Og det gør vi for at undgå de der grimme bump, som jeg ellers lige kan vise dig om lidt. Sådan der. Nu er vi hæftet nok, så kan vi lige klippe. Og jeg lader enden være lidt halvlang. Og det gør jeg for, at den ikke skal stridte ud på vrangsiden på et senere tidspunkt. Men se her, hvis jeg nu bare strikkede rib, som ellers, så sker der jo det her, at der kommer de her tofarvede bump, og det er ikke særlig pænt. Dem vil vi ikke have. Så væk med dem. Vi strikker bare ret, og det gør jeg omgangen rundt. Det tredje tip, det er at undgå hakker. Du ved, når man strikker striber, så kan man godt nogle gange få sådan nogle lidt grimme hakker. Og nu skal jeg lige se, om jeg kan finde den. Det er der nemlig på demme her. Yes, lige her. Se bare. Grim hak. Det gider vi ikke at have. Der er nemlig nogen, der har glemt at gøre det på et par striber. Så det vi gør, det er, på anden omgang, der løfter vi første maske løs af, og så strikker vi jo ind. Så strikker vi jo ellers bare, som maskerne viser. Det betyder, at nu genoptager vi vores ribstrik. Så det var altså det tredje tip. Det fjerde tip, det er at få hæftet de resterende ender undervejs. Sådan, så du ikke sidder tilbage med helt vildt mange ender, der skal hæftes. Og man kan jo hæfte i rib, men det synes jeg er vanskeligt, når man strikker striber. Men du kan lige tjekke det lille i ud, og så kan du se, hvordan man hæfter i rib, hvis du gerne vil se den. Men her der viser jeg, hvordan jeg hæfter, når jeg strikker striber. Så syr jeg nemlig bare tilbage her i den samme farve, som jeg hæfter med. Den bliver ikke lige så pæn som en rigtig ribhæftning, men fordi at de her striber her, de ikke er særlig brede, så kan jeg ikke hæfte i rib. Var det nu en bred stribe, så vil jeg til enhver tid hæfte i rib. Og det er jo altså ved at følge det lille i deroppe, så kan du se den video, hvor jeg gør det. Sådan der. Og jeg hæfter sådan cirka 10 masker tilbage, fordi det her det er et uldgarn. Var det et glat garn, bomuld eksempelvis, så vil jeg hæfte flere masker tilbage. Når jeg hæfter tilbage her, så syr jeg lige tilbage igennem min tråd her, for lige at få låst tråden sådan der. Og så kan jeg ellers bare klippe sådan der. Og så strikker jeg videre. Jeg sørger for, at hver gang jeg skifter farve, så får jeg lige hæftet den forrige, sådan så jeg hele tiden er med. Og ikke til sidst sidder tilbage med alle de dumme ender. Det var fire tips. Det femte tip, det er et farvetip. Her der kan du se, at jeg har en mørk farve, og så har jeg en lidt lysere og en endnu lysere. Det betyder altså, at det er tre farver, der ikke ligger tæt op på hinanden. Og I kan se, den lyse her, det er faktisk den, der bliver
dominant. Og hvis du nu ikke vil have noget, der er så kraftigt i forskellen med hinanden, så kan du tage et sort-hvid billede med din telefon, og så kan du se på farverne, bare for en, der kommer til at skille sig frygtelig meget ud. Og jeg sætter lige et sort-hvid billede ind her. Og på billedet, der kunne du se, at den okkerfarvede og lilla, de har næsten samme tonehøjde, og denne her, den er virkelig langt fra. Så de her to, når det bliver lidt mørkt, så vil de være svære at skille fra hinanden. Men jeg synes nu, at når man får en ind, der spræller lidt i forhold til de andre, så er det med til at give liv. Det var fem tip om striber.